kiss for you. Nøj, den er bare mega. Hvad laver du deroppe, Emil? Ja, Emil, er du klar? 3, 2, 1, go! Nej, hvad laver du? Emil, nej, hvad laver du? What? Jeg stod lige og beundrede den her flotte pixel art, eller hvad det hedder. Og så kommer du bare hoppende ned sådan her. Det kan jeg ikke rigtig finde ud af. Må jeg prøve, Emil? Emil. Åh, nej. Så. Ej, skal jeg hjælpe dig, Emil? Jeg kunne bare tage den med. Okay, bare kom op, Emil. Sådan der. Men ja, i hvert fald, så velkommen til den her video. I går, Emil. Ja. Vi skal snart sove, ikke også, Emil? Yes, vi skal. Og men lige inden vi gør det, så vil vi jo gerne lige nævne noget. Ja, altså, hvis du gerne vil nævnes af mig, Emil, i en video eller sådan noget der, og få et shoutout, så skal du jo bare subscribe på vores kanal og skrive en kommentar. Så ja, altså, du kan jo subscribe på den her kanal ved at trykke på den der røde abonner-knap og på klokken lige ved siden af. Og ellers så kan du bare trykke på det der øverste link nede i beskrivelsen, ikke også, Emil? Yes, så kan man også subscribe på den måde. Og så kan I jo skrive sådan en kommentar, hvad den her figur her, hvad den mand her skal hedde. Ja, den der, ja, vi skal have sat sådan stort. Det kunne være mega fedt at skrive sådan kæmpe skilt over hovedet på den, kunne det ikke det? Ja, så skriv ned i kommentarfeltet, hvad den her mand skal hedde. Yes, lige præcis. Eller pige, det ved vi jo ikke. Nej, det ved vi ikke. Og ja, hvis I ikke hørte det i vores sidste video, så har vi jo en stor nyhed, ikke også, Emil? Mikkel, kom. Ja, okay, jeg kommer. Vi sover lige hurtigt, ikke også, Emil? Ja. Ej, hvad, Emil? Så står der bare sådan en der derude. Hvad laver du? Nå, men... Ej, Emil, har du lagt mærke til det der? Prøv at se, hvor mange emeralder der er oppe i den der. Det lader jeg slet ikke mærke til. Emil. Prøv at se det der. Så. Den er bygget ud af emerald. Wow. Det lader jeg ikke mærke til. Okay, vi er sådan ret rige. Nå, men vi har en stor nyhed til jer, der ikke hørte det i vores sidste video. Og det er jo, at vores hjemmeside, triagaming.dk... den bliver lukket ned i dag. Ja. Og så åbner der en ny hjemmeside fredag klokken 12, altså det vil sige i morgen klokken 12. Ja, der åbner, der er en ny hjemmeside, og det er det samme, man skal skrive. Altså triagaming.dk, den bliver bare meget, meget federe siden, så ja. Yes, og de første 50, der køber inde på den nye hjemmeside, får jeg sendt autograf med i ordren i. Ja, lige præcis, og det er klokken 12 i morgen, at den nye hjemmeside åbner. Så hold øje, og ja, lige præcis. Det vil vi bare lige sige, fordi det er en meget, meget stor nyhed for os, og vi glæder os virkelig til at åbne den her side, fordi at det er, vi synes, det er en fed side. Så ja, linket der nede i beskrivelsen i hvert fald, triagaming.dk. Yes, det er den, og ja, altså det er fordi, der har været nogle små problemer med den hjemmeside, der er lige nu. Ja. Eller den, som bliver lukket i dag. Og så, så tænkte vi, nu har vi fået sat en ordentlig hjemmeside op, som åbner i morgen klokken 12. Ja, lige så, præcis. Og det vil vi fejre med at give 50 af ordrene en autograf med. Ja, lige præcis. Så, men Emil, ved du hvad, vi skal da lige hurtigt. Skal vi ikke lige kigge til Jannik? Det er langt til Emil. Ja. Tak, tror jeg. Jamen det er fordi, at det er nogen, jeg har lavet i dag. Okay, og så tænkte jeg, at du skulle prøve smagen. Ja. Altså, jeg er ikke sulten lige nu, Emil, men altså, jeg kan godt spise dem lidt senere. Men Emil, okay. Se her, der er Jannik, og han har ikke spist noget kage, Emil, hvad? Hvad? Prøv lige at komme, han har ikke spist noget kage. Helena. Jo, det må han gerne, Emil. Jannik skal være velkommen til at gå ud. Det, han har været hernede i rigtig lang tid. Okay, han kan måske ikke engang gå ud. Nå, det er et problem, vi må se på. Okay, men ja, den her serie her, det går jo ud på, at... ja, at vi skal finde nogle lucky blocks, og så skal vi åbne dem. Og så skal vi bruge dem i, ja, som survival. Ikke også, Emil? Yes, sir. Og Emil? Ja? Jeg ved faktisk, hvor der er nogen. Gør du det? Så synes jeg, vi tager vores flyvegear på. Nu skal jeg lige se, hvor det er henne. Hej, regnbuefor. Vi tager vores flyvegear på, og så flyver vi ud efter det. Skal vi ikke det? Vil det være for, Emil? Nej, jeg ved ikke, hvad. Det synes jeg, vi gør. Gør den der, så jeg kan flyve? Nej, hvad? Jeg vil gerne have noget, som gør, at jeg kan flyve. Deroppe måske. Den der gør den ikke, sådan, så jeg kan flyve. Hov. Nej, det gør den ikke.
dang it. Hvad så med... Tralalulala, tralalulala. Ej, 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 ej. Ja, Emilie, gør stadig ikke andet. Den der creative helmet. Åh nej, det er den, der gør sådan noget der. Ej, åh, gud. Det her har vi med creative boots. Nej, hvad? Sådan der. Ej, Emil, hvad laver du? Nej, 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 nej. Emil, nej, det mener du ikke. Emil, vi skal ikke have kyllinger indenfor. Emil, vi skal ikke have kyllinger indenfor. Ja, der var lige nogle butter leggings. Jeg tror vist, at de kan få mig til at flyve. Det kan de. Emil? Ja, hvad? Hvad, hvad, hvad? Kan du komme op ovenpå? Jeg er hernede. Jeg er ikke to vidt forskellige farver. Hov, hvad siger du? De der grønne farver. Ej, hvad? Det er to forskellige. What? Det er altså mærkeligt, det her. Ja, det er lidt, det er lidt spøj, nej. Yes, jeg har fået den. Hvad med den der så? Nå, det er der. Ej, Emil. Okay, nej, jeg tror hellere, at vi må smutte ud efter nogle lucky blocks, ikke også, Emil? Yes, sir. Kommer du lige herop ovenpå? Ej, alle dine knapper og sådan noget, de er der stadig. Nå ja, og så ville det betyde super meget for os, hvis I vil like videoen. Ja, det vil virkelig gøre os glade. Like, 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 like. Ja, men... skal vi se, om vi kan ramme 1000? Ja, skal vi ikke det? Emil, det er løvernes gang. Ah, sepanjana. Okay, så jeg har fundet et sted, hvor der er en del, faktisk, Emil. De er lige herude ved stranden. Okay, du huggede bare den der. Hvad fik du? Hvad fik du? Hvad fik du? Øj, du fik en hakke. Drillmaster Delta. Oh, okay. Åh, den er silk-touch. Emil, den er silk-touch. Den er silk-touch. Vi hugger den der med silk-touch. Okay? Nå, ja, god idé. Nej. Åh, gud, Emil. Det var da fantastisk. Okay, øj, der er en derovre. Ja, der er en herovre. Der er også en deroppe på træet. Og jeg tror bare, vi tager den her med silk-touch også, fordi den er rimelig god, den her. Hvis vi lige gør sådan der. Yes, sir. Så har vi en... Lucky Block Fortunia, ja. Så kan jeg se, hvad de hedder jo. Du har ikke den der med silk touch, gjorde det, Emil? Hehehe. Åh, ja. Okay, må jeg prøve at åbne en Lucky Block uden så? Ja, selvfølgelig. Der er en lige der, Emil. Silk touch. Sådan der, og så kan vi lige hurtigt prøve at sætte den ned. Her, og så hugge den. Okay. Ej, prøv at se mig, Emil. Farvel. Ja, okay, du var ikke særlig langt. Okay, jeg så, der var nogen her. Oj, der er to. Nej, der... What? Okay, dem hugger vi lige hurtigt sådan her, fordi så kan vi bruge dem til vores Lucky Block-maskine. Emil, hugger du lige den der? Sådan der. Så kan vi bruge det til vores Lucky Block-maskine. Så har vi tre Lucky Blocks dertil nu, tror jeg. Ja. Jeg har set her. Hvor siger du? Hvor? Her. Hvor? What? What? Den var gemt godt. Hvor siger du? Jeg kan ikke se dig. Jeg hugger den. Hvor er du henne? No way. Okay, jeg giver op. Jeg flyver tilbage til vores hus. Hvordan ser den her ud? Der er du. Oh. Nej, må jeg prøve at se den? Emil, nej, du skal ikke slå mig. Du skal ikke slå mig. Se den her ned. Og den har lang range. Emil, må okay, jeg prøve at se her. Jeg kan hugge det der... Hvad kan du hugge? Det der træ helt derop. Se! Hvor slår kyllingen ihjel? What? Okay, nej, Emil, må jeg prøve at se det? Må jeg prøve at smide det på jorden? Prøv at smide sværd på jorden. Et proof sword. Fire and poison proof. Og så har du 243 attack damage. Prøv lige at se et svært af mig her. Og det er tykt egentlig. Det er sådan mega tykt. Nå, Emil, ved du hvad? Skal vi ikke lige hurtigt hoppe ind i vores hus her? Jo, det tænker jeg. Hey, Mikkel? Ja? Det er rent faktisk fordi, at jeg har arbejdet på noget. Åh, den kan jo sådan hugge mega godt, den her. Jeg har faktisk arbejdet på noget. Okay, hvad er det? Det er noget, du kun må se, hvis du giver mig 50 småkager. Okay, jamen jeg har kun 5 desværre, Emil, men dem må du gerne få. Må jeg det? Ja. Nå ja, det er dem, jeg selv har bagt. Nej, det er det ikke, det er nogen andre. Tak. Det var så let. Se, Emil, der er en masse sten her, som vi jo kan bruge til, hvad hedder det, stone brick, er det ikke det, der hedder? Jo. Hvis der vil de gøre sådan her. Okay, jeg tror lige hurtigt, vi gør sådan der. Lækkert.
Så støder vi lige hurtigt i den der på jorden. Sådan der. Den her, den bliver jo slet ikke brugt, nærmest. Selvom jeg bare hugger så meget her, så bliver den næsten ikke brugt. Det er mega spøjst. Sådan der. Nå, men vi får også i hvert fald et giga hul her. Prøv at overveje, hvor stort vi kan bygge vores hus, Emil. Yes, sir. Hov, sådan der. Så bare hug alt det her. Nå ja, jo, det der, det er vores hjemmeside, så den kan I jo tjekke ud. Det er den, der åbner her. Ja, i morgen klokken 12. Ja, i morgen klokken... Wow, sådan der. I morgen klokken 12 om middagen, altså, ja. Emil, jeg har det vildeste projekt, okay? Ja, men Mikkel... Ja? Tænker du slet ikke på, at... Altså, vil du slet ikke se, hvad det var, jeg havde lavet? Nå, jo, okay, så okay, vis mig det først, okay? Okay, er du klar? Hvad er det der? Det er dig. Hvad? Det her, det er dig. Og det er Emil, det er en lucky block. Skal vi hugge den? Nej, det er dig. Okay. Se, la. Du vinker. Ja, det kan jeg godt se. Altså... Er du ikke overrasket? Nej. Ej, du fik det, Emil. Åh, så bliver du usynlig. Og kan flyve. Ej, Emil, du har en anden på maven. Er det en kat, du har på maven? Jeg tror, det er en kat, du har på maven. Nej! Ja. Ej, Emil, det var super fint. Du, ja, okay. Emil, kommer du ikke lige hurtigt herhen? Jeg har det vildeste projekt, jeg skal præsentere dig for, okay? Altså, er du der, Emil? Hvad har du gang i? Det er altid noget skidt noget, når Emil han ikke svarer, fordi så ved man bare, at han har gang i et eller andet. Okay. Okay, Emil, han bliver der så, okay? Yes, super. Så kom Emil, så skal jeg vise dig mit projekt. Prøv at... Nej, husk at skrive ned i kommentarfeltet, hvad den der mand derovre skal hedde. Ja, lige præcis, den der byggede ting der. Nå, Emil, det her er mit projekt. Kan du lige hurtigt samle alle de der blocks derop? Blablabla. Ja, jeg har ikke plads til det. Okay, jeg burde egentlig nok lige hurtigt fylde alle blocks og sådan noget deri. Sådan der, perfekt. Så har jeg også plads til det. Men projektet, Emil, det er simpelthen, at vi i dag skal have... Wow, lagspike. Sådan der. At vi i dag skal have lavet en form. Sådan, vi kan lige hurtigt. Sådan her, ikke? Vi skal have lavet sådan en form. Lige nu, der er det jo sådan ret grimt. Hov, sorry. Hov, du. Men, vi skal... Emil. Tak, Emil. Så der, men vi skal lave sådan en form, ikke? Og så skal vi have begyndt at bygge sådan huset herinde af. Forstår du det? Er det et lysvær? Hvad er det? Du har også lige fået sådan en lighter, har du ikke? Jo, hvad? Så fik jeg det. Oh my god! Og vi har 7 lucky potions. Det var så tæt på at dræbe hesten. Emil, vi skal have vores hest væk. Rid hesten væk, Emil. Det er vildt. Det er vildt, vi har vores egen hest nu. Nå, okay, se. Så vi skal på en eller anden måde have bygget det her ind. Og vi kan jo starte med sådan... Hvor, okay, det lagger bare lige nu, jeg ved ikke hvorfor. Sådan der. Og så lige lave. Sådan der. Nej, det er ikke rigtigt. Jo, det er det, det er sikkert. Hvad? Se. Ja, hvor er du henne, Emil? Lige her. Nå, der. Hej. What? Nej, jeg kunne ikke tage det. Nej. Okay, det kunne du gøre. Se, men det jeg mener, det er, Emil, at vi skal have bygget det her til hus. For I prøver at overveje, hvor stort det kan blive så. Og så klasker du bare æg ud der. Yes. Så der, lad os lige få sat nogle frackles. Der. Oh my goodness. Det her, det bliver vildt. Det her, det bliver rigtig vildt. Vi skal også lige hurtigt have det der væk, faktisk.
Sådan der. Hold da helt op, Emil. Jeg kommer tilbage, og så har du bare bygget alt det her. Jamen, jeg ved det godt, Mikkel. Fum. Ej, nej. Okay, jeg fik flight. Kom så. Oh, Emil, prøv at se. Jeg flaskede sådan en lucky potion bag dig. Okay. Wow. Så er det bare kage, hva? Ja, nå, den hugger du så. Anna. Hvad er det? Wow, jeg har invisibility og regeneration i 5 minutter. Oj, så fik vi en masse... Wow! What? Prøv at se alle de bøger og sådan noget, vi har fået nu. Holy moly. Okay, det er sådan noget... Det er nogle mega... Se. Så vi kan lave en leash, så vi kan transportere dyr. Oh, nice. Okay, vi har også fået en masse vanvittige bøger, så det kan være, jeg lige hurtigt skal gå ned efter nogen. Hvis jeg lige hurtigt gør sådan her. En lille shortcut, den her. Sådan der. Jeg kan lige hurtigt gå ned efter nogle kister. Sådan der, perfekt. Okay, vi skal have noget træ et eller andet sted. Vi har træ der, perfekt. Nå, men imellem så kan jeg da lige hurtigt nævne en af jer derude, som altså har valgt at trykke subscribe på vores kanal. Og samtidig også skrive en sød kommentar. Og i den her video, der vil vi gerne nævne Sofie Tejlund, som skriver: jeg har influenza, men det afholder mig ikke for at se jeres videoer. Godt, boys. Ja, lige præcis. Og tak for den søde kommentar. Og fedt, at du subscriber på vores kanal. Og en del af en dejlig triafamilie. Yes, og god bedring. Det er da ærgerligt at have influenza. Ja, lige præcis. God bedring. Men vi er da super glade for, at du ser vores videoer. Det er vi. Hov, sådan der. Jeg var lige koncentreret. Men ja, mega fedt. Og hvis du derude, selvfølgelig er godt. Altså, dig der ser med. Hvis du godt kunne tænke dig at blive nævnt, ligesom personen der, så skal du jo bare subscribe på vores kanal og skrive en kommentar. Det er det eneste, du skal gøre. Så så joiner du jo. Så bliver du en del af den lækre, dejlige skrigerfamilie. Yes, så tryk det subscribe på det øverste link nede i beskrivelsen. Eller bare på den der røde abonner-knap. Lige præcis. Se, nu er jeg lige hurtigt i gang med at sortere de her bæger her. Har vi noget power her? Der havde vi noget... der har vi noget power. Prøv lige at tjekke det her ud. Ja. Tjek hvad ud, siger du? Det hele. Nå. Har vi lure her? Flame. Fire aspect. Vi har noget fire aspect der. Sådan der, perfekt. Har vi noget Bane of Arthropods? Unbreaking. Silk touch. Unbreaking, efficiency. Ja, lore. Okay, vi har faktisk en del forskellige bøger, Emil. Det har vi altså. Sådan der, lækkert. Perfekt, okay. Så skal vi jo sådan set bare have fat i en masse, hvad hedder det, en masse træ, skulle jeg sige. Sådan så vi kan få lavet de der bjælker der, ikke også? Hæ? Og det tror jeg lidt, at vi bliver nødt til at lave på et andet tidspunkt. Vi kan lige hurtigt lappe det her tag egentlig her. Sådan. Ja, okay, mit øl er lidt det hele. Det der, det er kunst. Det er kunst. Ej, det er det ikke, Emil, desværre. Eller, det kan godt Emil? Være. Ja, hvad? Prøv at se her. Ja, hvad? Jeg ved ikke, hvor du er henne. Op ovenpå. Op ovenpå. Okay, jeg skal bare lige hurtigt lap. Sådan der. Ej, okay, jeg skal lige hurtigt. Også lige det der. Hov, sådan der. What? Det er vildt det her, Emil. Sådan helt seriøst. Kommer du? Det kan jeg godt, ja. Sådan der. Okay, ja, hvad? Se. Åh nej. Åh nej. Ej. Og så se her. Tada, du har fået et navle. Yay. Ej, hvor er jeg fin. Så det. Ej, men vi håber da, at vi har smidt like på den her video her, og husk da på, at vores hjemmeside der, den er lukket om torsdagen, men den åbner igen fredag kl. 12. Det vil sige, i morgen kl. 12 åbner den igen og er lukket i dag, og de første 50 ordre på butikken, altså den, ja, fra kl. 12 af,
vi får de første 50 ordrer fra klokken 12 af. I morgen. I får en autograf med af os to. Ja, så, lige præcis. Yeah. Så ja, lige præcis. Og så skriver det, hov. Oh, hvad skete der? Du mistede lige dit hoved. Det så jeg godt. Men ja, så ja, i morgen klokken 12, der åbner vores nye hjemmeside, og de første 50 ordrer derfra får autograf. Men ja, så skriver... Og så husk jeg at skrive et navn til den fyr derovre. Lad du MLG? Sådan der, okay, det er godt, okay. Vi har... Det er godt, vi har flyvegrej på. Okay. Men ja, skriv et navn til den gut her, nede i kommentarfeltet. Og så husk da lige at subscribe på vores kanal. Det kan du gøre lige her, og ellers så nede i beskrivelsen. Og så kan I jo se en af vores andre videoer, som er sådan ret nice. Den synes vi skal se. Den kan I se lige her. Og så ses vi i vores næste video, ikke også? Yes, husk at være god mod hinanden. Der skal være plads til alle, vi ses. Hej hej. Hej hej.